Genmodificering. Genmodificering foregår i 3 overordnede trin. Første trin er, at man skal isolere det gen, man gerne vil overføre til donorcellen. Næste trin er, at genet skal ind i vækstcellen på en måde, så genet udtrykkes. Sidste trin er, at man gennem selektion skal finde de organismer, hvor genmodificeringen er løs. Første trin, isolering af genet. Hvis vi forestiller os, at vi her har et genom. Et genom indeholder rigtig mange gener, og derfor kan det være svært at isolere et enkelt. Det kunne eksempelvis være det her. Dette problem kan dog løses med metoden copy-DNA-metoden. Her ses en illustration af copy-DNA-metoden. Metoden fungerer på følgende måde. Man aktiverer det gen, man gerne vil isolere. Når man aktiverer et gen, begynder det at udføre proteinsyntesen herunder transkription. Og vi får lavet noget mRNA. mRNA er renset for introns og indeholder derved kun exons, altså de kodende dele af DNA'et. Normalt i proteinsyntesen vil det her mRNA blive oversat til en aminosykæde ved dannede proteiner. Det sker dog ikke her, fordi mRNA bliver oversat til DNA ved hjælp af et enzym, der hedder reverse transkriptase. Og den her kopi, den her DNA-kopi af mRNA kaldes så for cDNA eller copy-DNA. Kopien kan så forsynes med sticky-ends og indsættes i en værtsorganisme. En anden måde at isolere gener på er ved at finde dem i et DNA-bibliotek. DNA-bibliotek kan bestå af DNA fra en bestemt organisme, som er delt op med restriktionsenzymer og splicet ind i virus eller plasmider. Ellers kan det bestå af cDNA, som svarer til gener fra en bestemt organisme. For at finde det gen, man leder efter, må man fremstille en probe, som kan identificere genet. Ja. En probe er enkeltstrenget DNA, som passer de sekvenser, der er i det gen, man leder efter. Måden hvorpå man fremstiller en probe ses under her. Man starter med at isolere det enzym og sekventere en kort aminosekvens. Ud fra denne sekvens kan man så oversætte til mulige DNA-sekvenser, som er kode for enzym ved hjælp af den genetiske kode, og man får lavet de her prober. Når man denaturerer cDNA fra biblioteket herover, så bliver det også enkeltstrenget. Og så kan man tilsætte proberne, og hvis de finder en sekvens, som de passer sammen med, så bindes de. Det ses her. Proben kan så mærkes med nogle enzymer, hernede enzymbundne antistoffer, som fremkalder en farvereaktion, når proberne binder sig til en sekvens på genet. Proben kan så også bruges som primers ved PCR, så man kan opformere genet, så man kan sekventere det. Og sekvensen kan så bruges til at fremstille et genetisk gen, som kan indsættes i værtsorganismen. I den her video vil jeg gerne fortælle, hvordan det er muligt at få det her isolerede gen udtrykt i cellen, samt hvordan genet indsættes i cellen. Først vil jeg starte med at definere, hvad et ekspressionssystem er og en vektor. Genet, man skal have indsat i cellen, skal konstrueres således, at det udtrykkes i værtscellen. Et gen med de ekstra sekvenser, som er nødvendigt for, at dette kan ske, kalder man et ekspressionssystem. Ekspressionssystemet består af en promotor, som er let at aktivere og regulere i værtscellen, selve strukturgenet og en terminator. Man skal også finde et transportmiddel, som kan bringe det isolerede gen ind i cellen. Transportmiddel kalder man en vektor. Som vektor bruger man ofte plasmider. Plasmider ser ud som her, jeg har tegnet. Plasmid er et cirkelformet DNA-molekyle, som stammer fra bakterier. Plasmider er gode vektorer, fordi man kan let få celler til at optage dem. Og når plasmider er inde i cellen, så her inde i bakterier, kan de replikere sig selv. Dette foregår i såkaldte replikationssekvenser, som desuden er bindestedet for DNA-polymerase.
I de plasmider, man bruger til gensplejsning, kender man desuden klippestederne for de restriktionsenzymer, man anvender. Og jeg har mit restriktionsenzym her. Når man skal splice et gen ind i et plasmid, sker det ved at klippe både plasmidet og genet med samme restriktionsenzym. Derefter så klippes det over med ligase, eller bindes det sammen igen med ligase, og man opnår dermed et plasmid med de indsplejsede gener. Restriktionsenzymer, som man benytter, de stammer oprindeligt fra bakterier. Og et restriktionsenzym, de skærer i nogle bestemte basesekvenser, palindromiske sekvenser skærer de ofte i, og det er nogle sekvenser, der er ens forfra og bagfra. Restriktionsenzymer skærer forskudte sekvenser. Det betyder, at enderne passer sammen med andre ender skåret med samme enzym, og de her ender, de omtales som sticky ends, altså sådan klistrede ender. Det jeg lige har fortalt her, det vil jeg prøve at vise. Vi har vores gen her, som vi gerne vil have klippet ud. Det starter jeg lidt med at klippe ud med mit restriktionsenzym. Sådan. Ligeledes klipper jeg min plasmid med samme restriktionsenzym for at sikre, at enderne passer sammen. Jeg har nu mit opklippede plasmid og mit gen. Dernæst bruger jeg mit ligase, en form for tape eller lim, til at få sat det her sammen. Det gør jeg lige hurtigt. Sådan her. Og lige over til den anden side også. Sådan. Vi har nu vores plasmid med det indsatte gen. Næste trin er så, at vi skal have det her plasmid sat ind i vores bakterie. Denne proces kaldes transformation. Hos bakterier sker dette ved at udsætte cellen for nogle kaliumioner her og kuldechok. Det kan også ske ved hjælp af elektroporation, det vil sige, at cellen udsættes for nogle elektriske impulser, som gør, at der dannes nogle porer her i cellemembranen, og så kan det her plasmid komme ind i cellen, og når de elektriske impulser så holder op, så lukker de her porer igen, og vi har fået det her plasmid ind i cellen. Hos mennesker er det dog ikke så simpelt. Ja. Sidste trin af genmodificeringen er selektion. Og her finder man de plasmider, hvor transformationen er lykkes. Desværre er det ikke alle celler, som vil optage de her plasmid, som den her celle har gjort. Og nogle vil desuden indbygge plasmid i deres egne kromosomer, hvilket betyder, at de ved de efterfølgende celledelinger vil miste genet. For at selektere de transformerede celler benytter man markørgenet, som eksempelvis kan være et enzym, der fremkalder en farve, eller giver værtscellen mulighed for at vokse på et bestemt substrat. Man kan så dyrke cellerne på nogle selektive substrater, hvilket betyder, at det kun er de celler, der har optaget plasmidet, der kan danne nye proteiner og vokse. Sidste trin er at opformere de transformerede celler og starte en produktion. Når man arbejder med mikroorganismer, så tager man nogle særlige hensyn. Eksempelvis så skal Arbejdstilsynet sige, at det ikke er skadeligt for mennesker at arbejde med de her mikroorganismer. Desuden så skal mikroorganismerne efter brug destrueres, og mange af dem skal også isoleres, så de ikke må komme ud af laboratorierne. Sidst anvendelse af mikroorganismer ved landbrug. Man kan genetisk transformere planter med egenskaber, der giver resistens mod frost, skadedyr og fordærv. Desuden kan man transformere bakterier med gener, der gør dem i stand til at nedbryde olie i stort olieudslip. Her på billedet. Og desuden kan man få mikroorganismer til at producere insulin.